I min verden, når man siger gardiner, så siger man jo også botox. Solen skinnede jo helt vildt meget ind her, når vi kom efter middag, så gardiner var faktisk et must. Der for eksempel. Så får vi stadigvæk en masse lys ind, men vi får ikke nødvendigvis solen lige i øjnene. Er du klar? Men når gardiner er løsningen på den ene ting, kan den næste udfordring melde sig. Det er smart, hva'? Hvor skal man lige starte, og skal man selv måle op, og alle de ting, det er så godt at få lidt hjælp til. Den har sådan lige fået en tand op, ikke? Sådan ekstra gardinlykkelig nu. Ja, vi er gardinlykkelige nu.